Når man skal bestemme differentieringskvotienter i 60-trinsreglen, skal man i trin 1 finde funktionstilvæksten. I trin 2 så skal man finde hældningen for sekanten. I trin 3 så finder man hældningen for tangenten, og dermed har man differentieret for eksempel funktionen 2x i anden plus x. Når man skal finde funktionstilvæksten, så tager man så er det selvfølgelig ændringen af y er lige med funktionen af x plus ændringen af x minus funktionen af x. Og så indsætter man det i den funktion, man nu har. Så det kan være 2 parentes x plus ændringen af x i anden, og så 2x minus 2x i anden, som er den første del af det her x-led, og så det andet x-led. Altså det røde stykke her, hvor det er plus parentes x plus ændringen af x minus x. Det bliver til den her ligning, som vi så kan bruge i trin 2, hvor vi skal finde hældningen for sekanten. Og det gør vi ved at dividere med ændringen af x. Og det bliver med det her. Og det er vi nødt til at dividere på begge sider af ligningstegn, fordi det er en matematisk regel selvfølgelig. Dermed kan vi gå videre til trin 3, hvor vi skal finde hældningen for tangenten. Så dermed finder vi grænseværdien af ændringen af y divideret med ændringen af x. Altså hældningen for sekanten. Det er lige med grænseværdien for det her stykke. Og dermed så får vi, at når ændringen af x bliver så uendeligt tæt på 0, så er det 0. Og når du så ganger 2 med 0, så er det stadig 0. Så derfor bliver det totalt udledet for ligningen. Og så har du 4x plus 1 tilbage. Og dermed har du bestemt differentieringskvotienten, og derfor differentieret funktionen fx er lige med 2x i anden plus x.